Hvem er det? Det er fru Brunhoff. Godmorgen. Godmorgen. Ja, jeg skal... Ja, jeg ved det godt, du må ikke sige det. Du skal have en pakke røde luk. Ja, det er rigtigt. Ja. Jo. Skal jeg tænde den for dig? Jo. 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 Hvordan gik det op i kommunen, Adjamo? Ja, det gik rigtig godt op hos kommunen. De er rigtig søde. Se en sød førerhund, jeg har fået. Ja. Ja. Ja, den... Hvem er det? Nej, du må ikke se det, jeg ved det godt. Det er avisboden. Ja, det er det. Forresten, jeg tror, du har sendt et gækkebrev. Hvordan kan du gå ved det? Jeg har skrevet mit navn med prikker. Jamen, du har skrevet det hele med prikker. Krafthelvede. Nå, men så jeg skylder dig et æg. Værsgo. Den er fritgående æg. Tak. Men ja, vi ses i morgen, Adjamo. Også til dig. Jeg sætter lige og laver pølser. Jeg kommer lige om lidt. Hvad sker der? Hvem er det? Hvem er det? Der er røveri. Denne fritgående æg. Hvordan går det? Også til dig. Hvad skulle det være? Ud af min kiosk. Hvem er det? Hvem er det? Det er kommunen. Kommunen. Kom indenfor. Jeg har lavet kaffen. Det er den her vej. Har du sat dig ned? Vil du have kaffe? Nej tak, jeg har. Hvad er det nu, du hedder? Ulla. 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 Nå ja, det er en sjov navn. Ulla, Ulla, Ulla.
Hvad kan jeg hjælpe dig med? Ja, vi er jo angående din såkaldte virksomhed. Den er jo ikke normal. Faktisk vil vi kalde den unormal. Sælge alkohol til mindreårige. Ja. Uhygiejnisk. Overholder ikke rygepolitikken. Dine skilte er uforståelige. Og du betaler ikke skat. Ja, men jeg gør det så godt jeg kan. Jeg kan ikke se, jeg vil gerne betale skat, men jeg kan ikke se, hvor mange penge jeg har, så jeg ved ikke, hvor meget jeg skal betale til skattens far. Du har præcis 24 timer fra dags dato til at få ting i orden. Ellers bliver vi jo nødt til at lukke den her beskidte bule. Ja, du skal være glad for, at vi ikke giver dig en bøde. Det vil koste dig det hvide ud af øjnene. Jamen, det vil jeg gerne betale. Jeg skal ikke bruge det til noget alligevel. Farvel. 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 Hej på dig, min ven. Hvem er det? Det er bare en tilfældig kun. Hvad skulle det være? Jeg så, du havde gratis smørbrød. Ja, du kan få Jamo Special smørbrød. Vil du have 2 stykker? Ja tak, det er fint. Kan jeg ikke lige få sådan en omgang der? Ja. Må jeg ikke lige betale for min mælk? Ej, hvad er det nu her? Kan vi ikke åbne en kasse mere? Det er lidt irriterende, nemlig nu her. Hvor er det? Jeg skal have en pakke grøn luft nu her. Jeg kan ikke klare presset mere. Jeg har ingen arme tilbage. Hvor må det nu? Hvad er det nu her? Er det mad? Er det det? Nej, det er det ikke. Det er det ikke. Det er ikke mad nu her. Ej, hvor er I klamme. Og du skulle have